Helle Pedersen er til Rabunga. Når nok der med unger. 2000 år der med. Banisar på ud. Liv nu nu. Når til nødre. Når mig det med engelsk der var. Jo, må må godt der på ud. Vi synes i samme søn, at der var engelsk der på ud. Der var... Der er man i... Des... Anni Lammat til Uggo. I sig ikke slå et græsarpunga. I sig går du, der giver sin nærlugo. Arslan ikke. Immi går klaris, hvis jeg arslan i sig går rettog. De siger, imma du et gang i dag, det samme. Ni bitte mig gør til gang i dag. Et græsar til gang og bare bare slugo. Immi går klar i dag til mig i sig går rettog. Banipot i Nordlejringen og Asbegri til gamme. Når går sat sygeplejerske slåret til at være et sårligt meget. Først var nem i ret og dårs i Malsene. Der var du om alt der til at begri til sin masse næser. I gjort der er ret om at intensive med der er brugt meget to til misserne. As ikke sagt der er sunna mitä sauruna näkossat okaisa kangitset sauruna apusifikin ajeranga summik pasisa kannalliti. Tää uslutana pöönäamputatoria, mut missä sorti kertsonne säännellommat, tappi kongar puhut, melka näkossaan isot puhut. Tää tässä ne melka näkossaat apelivo, vilivo foja haidee. Tää tässä kivara. Og jeg fik til nok på god kodtræmingerne. Og jeg synes, at jeg synes, at jeg synes, at jeg synes, at mange af os er så godt. Der er bare rigtig på, jamen har I ikke fået mere at vide? Nej, slet ikke. Nå. Så I ved slet ikke, at I er her, fordi vi skal undersøge jeres datter for Down-syndrom. Der var det sådan et ramme, hvor jeg kan ikke binde på bjerget, som er fik, at du er slukke. Du bare ryger så alt længere, der er mig dødt. Når jeg går så med, når jeg går sådan en gang, er jeg bedre til længere. Der er man ikke bedre savsæden i gode gætter. Oslo 14 misser gang i, hvad der er Danmark i det, du særligt der. Bare på slut Danmark i min tidne i der kunne der godt gætte sig i mange rende Danmark i mig. At der er dem, nu er jeg ikke god sagde, og at du finder mig god i sin nærte. Der er det snakker sammen med Kavaka, og 14 gange på det alle så godt. Hvis jeg så tænder, kan jeg ikke læse på det, kan jeg ikke bare sige sig så godt. Der er også ramme, når arbejdsserer på, så det kunne der gænge i dag på, i dag mod Down-syndromet, rammende rende, basinde rende, i dag med damerne. Så arbejdsserer en anden rejse, at der kunne der tage, at kunne der gænge sig var på damer, der rammende. Så gisierne, Down-syndromet rettet sig med rejene i sit. Assigenget til ikke arme, sanere til godt. Nappa til rassin agamik følgesygdom, der med den rettelunat der lå. Nappa til gisin nasat at der sig oma sluttoner, oma til med budokamner, der var du oma til med klappet, ja det klappet, og jeg kunne tage sin aner i dag i dag med. Og slår du i gang i om at der ikke er sådan rapport, medicinsk afdeling imod oma til der i sundhed. Dukke sisse med vunger. Man ikke er inden til bare, og man der er med sig så bare. Der er man med, at jeg går sært og rører med. Jeg vil gerne lave et brev til jer. At jeg kan gå om ikke, når jeg sagt til sig, hvad siger Danmark i mig, at jeg har til at begrive livet i sig, at du arbejder i mig, at du er nødt. Vi synes, at ringe i sig, men ikke, at jeg har ikke. I binder, du er i sig, at du arbejder, når bare simpelthen vil række 5-6-5 ind i sig, at jeg kan gå, at jeg kan til sin næse, sin næse, sin næse, sin næse,
тассани аллакканиарам аллаккавоқ исаамисиссортиппут аёқутеқарпасингиллат тусаасаарама аёрпасингилақ уумата аёқутеқангилскаанертерэрпоқ ааверсиннери инернери сатаамааллаат утаққиварпут та тамани илақутариллута катериккатта танмаркими атсага фаста атаатама алеқаа трисилииллан инуиссиортуссаас пеқатаайорторфигигатсагат уллатаана инуиссиортоқ орниттуссааллугу уллаак итератта ассут паниппут пеққииллиортоқ қасорпасеруйссуарлун синиинаавиллини миликкусуппиарнани киагиинаавиллини нукилааллин ассут таа орнумаллунга ваклеимут олбоуми саафигиннссутигигатсагит таа ингерлатиинаа оқарфигитикката аггерниаритсими сиссуссаварпут илтилерсу аавата илтилерсорнерамми сиссорамиккит аппасикками ассут таа ингерлатиин унитситаавугут ааверсиннериса инернерилу нукингисаарнеқалерлитик олбоонаппарсимавианингаанит тассани ман бёрнилеимингаанит саанамингаанит сианерфигитиппунга ааверсиннери инернериса тигусималлугит тассанилу кутаккерсимагаа такусиннааллугу трисуми 21 даун синдром бигига трисуми 21 наатсумик нассуиарлугу инуит таматта атаасиаккаарлута сасафооник кромосуунеқарпугут наап илуани нуунуарар пингориарторнерани номер 21 ми налигиннаасумик марлуусуссаагалугит пингасунгорсимагаангата трисуми 21 мик таанеқартарпоқ тассанилу кромосуумит катиллугит суафоунгортоотарлутик таанэлу лив нуунуп инунгорнэрмини пигилэрсимаваа таамани пиарэрсимаффигалуарлугу кудаккернера тупаннаруйссуарпо такорло симангисаанерлугу иннерлуутилиммеэртаасаллини таатааматут кудаккерлугу тупаннарпоқ соорунами кисия таамани илақитариллита атаатимууратта ангаюнниллита аматут атаатага ангаюга итакуттакка илагиннериннаани туппаллерсаатигисиннааллигит таперсерсорнеқарнерпут малигинерани канитупинерпоқ оқиннери оқиннерисиманиссаа илимагивара илимагивара маани нуми пааситиннеқарсимасуугутта иммаа алла торуйссуақ кисуқариарсимассагалуорпунга такорлоорникуусарпут меэраараатеқарлини меэрақарлини қану ингерласиманиссаа соорунам таан аллангоруйссуарпоқ кисианнили такорлуугаанааникуугами тимиталерлугу меэрақалерлини паасиллугу иннерлуутеқар асанниннерпут периусерпут аллангунгила уагит ининит уагут ининерпут паннитсиннут налиммассарниссаа таан пингаарнерпаатут пиареерсимаффигиннссаа иниссиппарпут таа кисиан тассани олпоонаппарсимавиан унингагатта
nakossa ataase oqarami allakkani allaqqasoq uumata ayoqutseqanginnerarlugu allataq nakorsaq olpoi nepparsimavianit ataase oqaatigivaa upperinagu nammine taamani pasivaa uumata ayoqutseqartaq taamaamat innersuupaa panipput uumataamisisorteqqinnissaanut taatan skanerut uumataat nataan iligami minutseengittorluuniit oqarpoq hun har den klassiske hjertefejl imat paasillugu down syndromertut uumalluutigisinnaasaat pigivaa sukumiinerusummisissortittariaqarpoq aamaat suliaaritittariaqarpoq kisianni toqqissisimanartoqarpo aamaat nalinaguk nakorsat Danmarkimi itaatsigut nunarsuarmi pikkorinnerpaa itaat tassani auteelinngimi pitattaasuusut uumatsim nakorsatut aliasiitsigatugutu toqqissisimanarillugutu misigissuserparujussui tassan atserparput suna tamarmi kingerlalluarsimapput uumataasuliarinera pissusissamis ingerlasimavoq kusanertorujussuarmalli inernekarlani 2009 kungipingasunnuum angerlaqqippugut tassani pikkunalaarpo aama Rigshospitali toqqissisimaffigisaq nakorsat sygeplejerskillu toqqissisimaffigisat qanimut peqatiginikuusagut qimallagit ungasissoruissuarm kalaallunaan angerlaqqinnerput nangiarnalaaraluarlun soorunaamaam angerlaqqillini iluarpo aasau agustim 15 ukioqalissuu inuusuttuaqqatut allatuulli pupartoruissuu arlaanik uanga anaanatut imaluni ataata aariangiguni qinngareruissuartarpaatigut uumigilluta ineqamin arlaan mattulluni imaluni no ua anilerpunga uamaani kusukkunnaarpunga isummeraangan tasaam isummertarpoq inuttut allatuulla kisianni nuannaarneruyoruyussuarmik peqarpoq erinarsuataaginnaavittarpoq nipilersuutin tusarnaartuaanaavippoq TikTok kertarpoq YouTube Spotify sunarparujussuun nipilersuutinik tungasat nuannereruyussuarpaa ikorfartseqarpoq studiopersoneqarpoq peqatigeruyortarpu ullorma ortatiimi nusu atuarfianni hildaskuutim atuartuguq taava arfin pingasininngaaniit ulluqeqqatqeqqat missaattungaannut iliniartitsisuni peqatigalu atuartarpoq taa special classertugugami ikittuaqarsuupu atuaqatigiillitik atuaqataai allanik innerluuteqarput down syndromeingikkaluartimik ullaakit iteraangani aperisarami ullumiksussuunga taava oqaatsigereersinnaangikkaangatsigit soorlu asnaluarput ullatakutikkumaapaa taa piumassuseerutiusattarami taa oqaluttuusinnaakaangatsigit na ullumatuarfimingan soraaruit tiina nalukkiaqatigissavat aha taa qilanaalertarpoq ulluni ulluata ingerlavissaannalin nalingereerlugu tass pikilertarpoq taa tass allaritissamini naliisissani apersuutigilertarpaai ujartorlugit taa sabatakinneran marlpingasaria nalukkiartarpoq aam pisariaqartikkamiutsimin aalatinnissaa arfiningornikkut aama meqa immik pisariaqartittisut innarluutillit ilaasaluunni immaa imat innerluuteqanngikkaluarlutik taafigisinnaasaannik honpoltertarput Danmarkimi pilersinneqarnikuuvoq
håndboldtertatten med ret indenlæg til det, men kun spiser jeg ret til sit lykkelige med dagslug. Klubber bare jo i Danmark med Peter Sinderen i Kåbund. Der var 2018 med Ogiekot. Der er man lykkelige Danmark med Peter Sinderen og Rikke Nielsen. Sivlom Asanerane, Obernakot Asanerane, at der vil ikke gode anger. Bare sit tilslunger. Nå, i den nu indersøgende rapunger. Du sagde bare, at det er bare rapte til Down-syndrom og rapdomik. Uanger om bare rapunger, Down-syndrom og rapdomik. Lykke lige om bedre sit til søvunger. I slet gør der alt noget andet. Der er med det klubbe mit bedre sit til radar og subbit. Der var nangarjenge vildlunger, at jeg fik i varer. Ja, bedre sit til radar og subbunger. De siger en granitød. Og der er med bitter sit til at der når vi misser det der gang i dag. Granit er til søvet. NUK håndbold til. Bitter sit til at der er også budt. NUK håndbold er derne. Lykkeliga klubbe med bitter sit til søvet. Lykkeliga, der server inden flot til ret atlet, der kan tænke, at du ved, der har så fik i sin næse, han ikke. Timmy er der til sin andre. Der var du der, at der er til mor, synes jeg. Hvis ikke synes jeg, der er. Deres lykke lige, at der er 700 der. Der var deres masse håndboldklubbe rapport. Lykke lige, NUK håndboldstar, som er til lidt. Og finder ikke ordentligt godt træner derop. Håndboldtrupper, du er rigtig godt. NUK håndboldstar, som der var så sådan en rave, så er der på. Så det er for at jeg ser mig som en nummer. Og giver mig, der ser mig lov at slå ned. Der er så sort, der bare træner og tisserne og tisserne. Den er slået. Der er mig at se en tøn rar og sær sagt på. Så er slå. Der er så sådan en rammelig god på. Går rundt. I dag er der et af mamma, i dag er det anger der sin sæt misikker sig sig ret til at lukke. Der er som armsevdierne, at der vil en rammelig god vore. Mange nogen berettige fik lidt i cirkel. Andet berettige fik, at jeg ser ikke til en sødende jo til ret der død. Der er god, når en nation er rasse med slutter, kan tage søen nævne sig mod der bør så sådan ramme sig på. Og giver der mig så lidt i cirkelig godt, kan tage søgen i artit til sig ramme ikke, til den og rimt der slukker. Kan tage søgen i under Ingerlandet rende, og ingen har sagt på søgen i sig artit til sig mig på. 300.000 sender slukket i sig artit bare. Der er gået lidt op af sådan noget, som ikke håndbold så der, du har ret til nu, Ingerlandet er rinde rappet. Der var du bede den ikke angelsen i slå med sig rammet om 100.000 til ikke om den ene rette ting. Der går den i sin rigt, berigtig i sig han ikke siger om 2022 med. Danmark med lykkekoppe med berigtig i hjertet på. Hvis ikke så ryger jo sur med ret til nu, der er med død. Anger der ned, nu nok på krimaslugge. Anger der ned, at der må gøre lidt under mere, der slet ikke. Lykke lige i duerne, under mere sår, når du der slugge, lykke kop. Ingen lande retter ham og giver dem af sig. Bare til nyt, så ni jo til rave og røde sår på. Uslo, sig sammen, der slimmer, anger der på. Der var affindingerne med udslaget under mersuanere herninge med boksen i Ingerlande rapper. Der er man i mig gærte beredt af. Live og slut til Facebook gik godt. Alle gærte til sig at der er mig under mig gange. Der siger vi ikke to år om under mig sig på, så er det mig 5 minutter, 10 minutter. Hold op bare og røg søge mig. Der er der mange mig bare med nisser til mig, så jeg ikke sikker ikke. Så jeg ikke tog af andre om under mig sin nage mig.
Der er også en, der han befisser, at nikke to i ro, at ni bare ni mine at sød med den nattakbo, med kan og kan og iso magtigen og så. Imma måtte belange ikke du alle til, at jo gang ikke du alle til, der er med det sæsar sinne andre til, der gik til sinne andre til, at lave ikke du nu en andre røg og iso og bivok. Der var du lykkekoppe, om der han er bingar til nærmere mig, og der han er, at der er til morgenisser. I minut nærbindisser, gammel der er til der er hjortomnisser. Og jo gør han ikke bevalgning, ikke du har slået. Med kagut, i mig gud, viser jeg rettigt til sød, inden jeg slået til lidt. Så sær sin nærmere, så bingen nærmere. Den der går til nærlo, og går nærlo, og du lykker på Englanden ret der med. Der var nærmest sin rene, og har jeg dog til en rapport. Vi er alle sammen vinder. Det stemmer der, at jeg er vågen, at jeg er så vågen. Der var der meget ved mig. Mit er det andet at putte guld til mig. Der var du, hvad bedte Samson og kong i kronen. Benit til nyt i Magarø af det samme. I så Magarø i Sørlund, der er med Rennik, Down-syndrom, og til min ikke, altså så til at du er nærmest til vores. Benit Bud, berger for sine rællende, giver sig ned om, at jeg ikke har bedre dig sit. At jeg ikke har til min ikke, der er med det. At vi ikke til en ikke godt nærmest til sin nærmest ting. I du er i Sørlund. Nu er det så røgsvart. Tigibut, nu er det røgsvart lidt med det, jeg kan rigtig tænke. Jeg er super svært, så det er som ikke. Men det er nok, du er indrigt, du tænker, hvad der er mamme. Der er med, du så særlig med det, nu er det alle mod andre, det er i min nu er kan ikke lide mig ned. I det gamle røgsvart, i det særlig som er særlig, gør du også lidt, alle du i min arm kan ikke lide lidt, i det gamle ting. I du har gået til at søge et arbejde. Er det skønt, jeg kan lade? Nu er det nok bare. Kan du nu have et dato til? Køling er jo til søge. Kan du nu? Er det skønt, jeg? Kom hjem. NUK! NUK! NUK er lovligt. Æssel. Ja. I mig er den måske må gammel ikke ud. Og så er det håndbold til ja. Kan du ikke bare? Er der det, der giver? Kan du ikke bare? Jeg er unge der. Så skumål. Mordersløse? Amma. Nama siapa sih mas susuk apa? Nuk good. Fistok bisa. Kamera tu tau. Mauta. Mauta macam apa? Sudah habis. Nombor. Jansen. Kecik pusera. Kan teko dah sah kan kecik tanos sini. Ikke slå. Lige nu når man sækker der 15. Det er, når jeg er deroppe. I det siger man slår bare alle ned, alle andre og så tager man rullene. Og jeg siger nu i sækker. Og jeg siger nok til slukke, når du bare siger nu. Med ned, alle ned, alle andre og så tager rullene. I mig død. Jeg bor fik ingen der. Nu er nærløbende inden en engelser bare. Somografisserne i det simpelthen slår bare. Med ret du har fået, når man synger, at du sagde sig om jo. Se om at du ikke bliver savet, siger hun, jeg ser ikke på godt. Nå, der var man synes, jeg var. Man er nu med ikke en næste, var jeg med, at du er nødt på ret, hvis han er et eller andet, og jeg er så godt. Nu er det tænende i mig, at du er netten. Der var ikke ret, du er ikke, at der er sagt
ugut uagut sinne taaga ippasani ja seurafiivara. No Danmarkin unna efterskuudet. Ammelkan ällän aduarfiosakpa Down-syndroome kattunik. Immaa taan misissuudet arutsikin, immaa taakan ahlartis sinna suuvat uaguit. Nei, piuman ajopok. Nämä minä roan äänen itäkin on jopa. Kysyen kudaringi taga inriattun on minä. Imma uki unna ingertlänera nimetun äpäki. Ahtaatsikut akursit raduttu inna soor. Nämä minä jussuus karami, nämä minä rusuttattoru jussuukami. Kudaringi taga ull ahtaani täs iparaanissani. Pierre, c'est ma fille de Romara.